Så er vi tæt på fredag aften, hvor der er semifinale i Vild med Dans. Og I har virkelig noget at glæde jer til, for det er årets tre absolut bedste par, der er tilbage. Laura og Michael, Sara og Morten og Mille og Mads. Og de kommer til at give jer underholdning for alle pengene. Vi glæder os, og vi ses. Og husk, at du kan følge med på Billedbladets Facebook og på billedbladet.dk. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.